Godmorgen guys, og velkommen til. I dag er jeg lige vågnet, som I lige vågnet, og jeg er så smadret. Jeg ved ikke, om I kender det der, hvor man bare sover ualmindeligt dårligt. Det har jeg gjort i en lang periode, hvor jeg bare sover forfærdeligt. Jeg kan ikke falde i søvn, jeg vågner 400 gange om natten, og hvis jeg først vågner om morgenen, kan jeg heller ikke falde i søvn igen. Og så i går, da jeg gik i seng, der var jeg voldsulten. Det var så underligt. Jeg var slet ikke sulten til aftensmadstid. Men sådan klokken 11, der lå min mave bare knurret for syg, og jeg var så sulten. Men jeg orkede ikke at gå ud og lave mad. Og i nat har jeg så drømt om buffet. Jeg har drømt min veninde Sofie, som nok ser med. Hun kom herhjem med en morgenmadsbuffet. Så meget har jeg været sulten i nat. Og nu er jeg vågnet, og nu er jeg engang så sulten igen. Altså, jeg fatter ikke, hvad det er for noget. Hvis det er symptomer på et eller andet, så må I godt lige skrive det. Jeg ligger lige med min iPad herovre, fordi lyset herinde er så dårligt, fordi jeg har skiftet pæren op i min natlampe. Der er et eller andet på mit kamera her. Det fucker lidt med mig. Ej, jeg har bare sovemærke i ansigtet. Nå, men inden videoen går i gang, så vil jeg lige huske at sige, at den her video er lavet i samarbejde med HelloFresh, som jeg glæder mig sindssygt meget til at fortælle jer om senere. Det er et mega, mega nice koncept, og jeg er kæmpe fan. I kender det jo nok alle sammen godt i forvejen. Det kommer jeg altså til at fortælle om senere, når jeg skal have lavet min frokost. Jeg ved ikke rigtigt, hvad videoen bliver i dag. Jeg havde overvejet, om det skulle være sådan en butter even a day, men jeg ved det ikke rigtigt. Ja, den her video er faktisk filmet den 30. december, så I ser den her, når det allerede er 2022. Sygt mærkeligt at tænke på, at vi allerede er der. Så godt nytår! Jeg skal faktisk have lavet lidt preps til nytårsaften i dag. Jeg skal finde ud af, hvad jeg skal på, fordi at hvis jeg står med det i morgen på nytårsaften, så ved jeg, at så er jeg færdig. Så har jeg tøjkrise, og så får jeg en dårlig dag. Så det skal jeg finde ud af i dag. Så skal jeg også lige op af sengen og blive et menneske. Altså nu ligger jeg bare her. Men jeg er bare så træt og har bare drømt om mad hele natten, og nu aner jeg ikke, hvad jeg skal have, og min iPad slukker hele tiden. Jeg skal virkelig op og i gang, og jeg er så hævet i mit ansigt om morgenen. Det er jo skræmmende. Men det er fint nok, folk, for at se, hvordan vi alle ser ud, når vi vågner. Fordi der er ikke nogen, som ligner topmodel, når de vågner. Jeg vil i hvert fald lige komme i noget tøj, stå op og lave det morgenmad, jeg har drømt om hele natten, så må vi se, hvad det bliver for noget. Men lad os komme i gang. Ej, jeg kan bare ikke vågne i dag, hvor det irriterende, jeg plejer ellers at være sådan. Når jeg først står op, så kører det for mig, og det er ret frisk. Det er bare, vi skulle tænde lidt lys. Okay, I skal se min guilty pleasure her i de kolde måneder. Det er ikke noget, man kan spise, det er noget, man kan have på. Jeg har det på nu. Jeg ligner en taber, men det er så luksus. Ej, den er så nice. Nu kan jeg faktisk ikke engang lige huske, hvor den er fra. Men det er sådan en heldragt i sådan noget hygge. Stof, den er virkelig ikke særlig køn, men den er så dejlig og mega behagelig. Og altså, seriøst, når det er koldt, så kan jeg godt have den her på noget handle og spare en jakke over. I'm gonna make some food. Okay, what to make? Jeg tror først og fremmest, jeg skal blive nødt til at lave en iskaffe i dag, fordi ellers så kan jeg da godt mærke, så vågner jeg aldrig. Det laver jeg i de her glas, som er sindssygt efterspurgt på min Instagram. Det stikker helt lækkert i øjeblikket. Og de er fra 5 Living, som jeg har købt på nettet. Jeg har bare søgt 5 Living glas, og så købt de herfra. Så iskaffe bliver nødt til at lave, og så tænker jeg et blødkogt æg. Måske to, og så et ristet brød med Nutella, fordi det er juleferie, så må jeg godt spise Nutella. Det er så åndssvagt. Jeg har lige lavet en spørgerunde på min Instagram, hvor folk er sådan, hvad er dit nytårsforsæt? Nå, spis sundt. Står her to dage senere. Jeg skal Nutella. Altså, det er hver gang, at jeg filmer og vlogger, så går det bare galt. Jeg har ikke mere mælk. Altså, hvem har ikke mælk i sit køleskab? Jeg har ikke mere mælk, så jeg kan ikke lave en iskaffe, så nu må jeg drikke kakaomælk. Altså, ikke fordi det ikke smager godt, men nu havde jeg blivet sat for at lave en iskaffe, så det var sådan lidt irriterende. Jeg ligner seriøst en Teletubbies. Tinky Winky Dipsy. Jeg synes faktisk helst, en kakao nærmest skal have været sådan i fryseren lige en time inden, at man skal have den for sådan ice cold. Jeg glæder mig seriøst allerede så meget til min frokost, fordi jeg skal have carbonara. Okay, hvor heldig har man lige lov at være. To æg tilbage. Jeg fik lavet mine vipper i går her inden nytår, hvilket var sindssygt rart. Min sunde morgenmad, den er klar, og jeg sidder, og imens jeg spiser, så ser jeg, det er et program på TV2, der hedder Jo Færre, Jo Bedre, som sådan en vis konkurrenceprogram. Løg. Og jeg tror bare altid, at jeg har haft en lille svaghed for quizprogrammer. Jeg synes, det er lidt sjovt, fordi man selv sidder og gælder med. Nu er jeg altså få spist, og nu kan jeg godt mærke, at nu er jeg blevet ret sulten, ligesom jeg var i går. Og by the way, det her det er så smart. Jeg spiser vold mange blodkogte æg, og altså synes, det var sådan lidt irriterende, når de skulle flækkes over. Og så har jeg købt sådan en her æggedeler. Så er der sådan en metalkugle heroppe, og så slipper man den ned på æggen. Bang. Nu har jeg
flækker det ned på det her æg, og så drejer man, og så er der simpelthen sådan en, kan I se det? En linje hele vejen rundt om ægget, og så kan du bare lige stikke din ske igennem, og så er det faktisk flækket på forhånd. Det er seriøst en luksus i hverdagen, hvis man spiser meget blødkogt æg. Det er totalt latterligt, men jeg elsker det virkelig. So, let's eat. Nå guys, jeg er kommet i noget andet tøj. Det er ikke engang særlig sådan outfit-agtigt. Jeg har natbukser på, og har bare lige hoppet i en top, og jeg skal børste mine tænder og gjort mig lidt klar. Jeg vil prøve i dag at gøre noget med mit hår, som jeg ser overalt på TikTok, som der bliver lavet med det der Dyson. I kender det nok alle sammen. Jeg har ikke den der Dyson, men jeg har en anden curler-ting, som jeg tænker kan fungere sådan nogenlunde til det. Så det vil jeg altså lige prøve af, fordi jeg overvejer at lave det i morgen, synes også aften, men nu må vi lige se, om det bliver godt. Så jeg tænker, jeg prøver det af i dag. Men jeg skal lige børste mine tænder. Spørgsmålet er, om vi skal starte med hår. Lad os prøve det. Nå, men jeg vil få lagt noget makeup, og så vil jeg finde ud af, hvad jeg skal på i morgen. Så der er det altså ind at få prøvet nogle kjoler. Men nu vil jeg lige gøre mig lidt klar i ansigtet. Jeg ser så træt ud i dag, det er helt sindssygt. Jeg har fået noget i mit øje. No, I'm done with hair and makeup. Totalt ligegyldigt egentlig, jeg har taget makeup på. Man kender ikke det, men nogle gange så føler man sig bare sådan lidt mere klar, når det er, og sådan frisk i hovedet, når man lige har fået lagt noget makeup. Det gør jeg altid, specielt hvis jeg har en af de her dage, hvor jeg bare er så smadret. Så hvis jeg får makeup på, så føler jeg, at nu bliver nødt til at få noget ud af min dag. Egentlig så her senere skal jeg et smut hjem til min mormor, fordi hun har fødselsdag i dag. Så der skal jeg lige hjem og ønske hende tillykke, og så skal jeg faktisk ud og spise aftensmad i aften. Jeg tænker ikke, at jeg kommer til at filme synderligt meget i aften, men det bliver altså bare her op ad dagen. Klokken den er lige nu 11:45, og jeg tænker her om en times tid, der skal jeg have spist noget frokost. Jeg tænker altså lige, at jeg skal gå ind og prøve at finde ud af, hvad jeg skal have på i morgen, så jeg ikke står i en tøjkrise i nytårsaften. Jeg lavede jo en Q&A på min Instagram her for noget tid siden, hvor at folk var sådan, hey, har du noget nytårstøjsinspiration? Og jeg var bare lost, så jeg endte faktisk med at spørge ud efter sådan jeres advice. Og der var sindssygt mange af jer, der sendte en masse gode forslag i min DM, så det var mega, mega sødt af jer, det var sindssygt glad for. Må jeg lige gå ind og se i skabet, om jeg har noget. Jeg er stadig sådan lidt i struggle, om jeg skal køre kjole i år, eller om jeg skal tage nogle nice habitbukser og en fed trøje på til. Det synes jeg altid er sådan en årlig dilemma, så det må jeg altså lige ind og finde ud af at få prøvet noget tøj. Okay, tid til at finde nytårstøj. Jeg er seriøst lost. Altså, jeg er helt på bunden. For det første er min skabe et mess, sådan det flyder med tøj hernede, og der er intet system i det her. Jeg skal virkelig, jeg overvejer faktisk lidt at lave en video på det, hvor at jeg rydder ud i mit tøj og sådan organiserer alle mine skabe. Så hvis I vil have det, så må I lige skrive det ned i kommentaren. Jeg tænker i hvert fald, at det sådan kunne være en meget god inspiration-agtig. Så kan man jo rydde ud i sin skab samtidig med, at jeg laver min skab. Det tænker jeg bare kunne være meget sjovt. Jeg har lidt krise, for jeg har en kjole, jeg så gerne vil have på, men jeg tror ikke, jeg tør at tage den på, for den er sådan lidt over the top. Og det er ikke fordi, jeg skal have en så vild nytårsaften. Men jeg har den her kjole. Den har sådan nogle glimmer detaljer, så man kan se det. Den er sindssygt flot. Den overvejer til på, men den er meget... jeg har faktisk vendt den forkert. Den er bare meget nedringet. Og det er måske sådan lidt for meget. Altså jeg har også så mange af sådan nogle glimmer kjoler, men jeg føler måske bare, det er sådan lidt, som om jeg prøver at være lidt ekstra, og jeg er ikke ekstra. Så har jeg selvfølgelig også min kjole, jeg havde på juleaften, som blev sindssygt, sindssygt efterspurgt. Jeg har postet på den på Instagram. Den er sindssygt, sindssygt flot. Den kunne også godt være en mulighed. Jeg tror lige, jeg prøver at hoppe i en kjole. Jeg har sådan en lille idé om, at den her kunne være meget nice, men den er meget lille. Men jeg prøver den, fordi jeg er kommet i kjolen nu, og jeg tænker lige, at jeg går herud og lige viser den. Jeg tror, den er lidt for tiny til nytårsaften. Den er sådan meget lille. Den ser sådan her ud. Altså, den er meget kort, men ja, der er meget lange snor på. Den vil jeg så lige skulle finde en løsning med. Altså, jeg synes, den er sindssygt pæn, men måske sådan lidt for tight. Altså, sådan, jeg føler fandme, at man kan se det hele. Okay, next dress er ikke så showy. Jeg tror dog lige, den skal vaskes og tørretumles en gang, så den bliver en lille bitte smule mere tight. Den er sådan lidt løs i det. Men den er fra Naked, fra Hannah Schönbergs kollektion. Og af den her grønne kjole. Jeg synes egentlig, at den er meget pæn, og tænker måske, at det bliver den her, jeg går med. Go! Bliver det det, skal jeg få?
Okay, sygt nok. Jeg havde ikke regnet med, at det ville gå så hurtigt. Jeg tænker altså, at det bliver den her kjole, jeg tager på, og så smider jeg den altså lige i vaskemaskinen og i tørretumbleren, så den lige bliver lidt mere tight. For den er sådan lidt, den folder lidt og sådan noget, så jeg tror måske, det kan redde den en lille bitte smule. Nå, easy peasy, så har jeg sgu fundet min nytårskjole. Mit hår er allerede blevet totalt flat igen. Det var virkelig en fail med det der hår, jeg lavede i morges. Det bliver så den her kjole, jeg skal have på til nytårsaften. Og nu skal jeg have lavet mig noget frokost, så jeg hopper lige i mit hyggetøj igen. Og så skal der altså kokkereres. Nå guys, jeg er hoppet i mit køkken for at skal lave noget frokost. Og det er jeg simpelthen fordi, at jeg har fået den her fine Hello Fresh pakke ind ad døren. Og jeg er altså helt vildt op at køre over det her koncept, og det snakkede jeg også om i starten af videoen, så jeg tænker, at jeg vil fortælle jer en lille bitte smule mere. Bum, her er pakken, og HelloFresh, det er jo de her måltidskasser, som I nok godt alle sammen kender efterhånden. Jeg har i hvert fald kendt brandet i virkelig, virkelig lang tid, og synes, det har været et mega spændende og nice koncept, specielt når man er udboende og måske sådan lige er gået i gang med at skulle lære at lave en masse retter. Jeg har generelt i mange år synes det var mega interessant at lave mad og alt sådan noget, men efter jeg flyttede ud, så har jeg bare ikke lige sådan haft det store overskud til at være mega kreativ med min madlavning, og har synes det har været sindssygt svært at finde på aftensmad og frokost, fordi jeg jo har et arbejde, hvor jeg er rigtig meget hjemme. Så det er sådan en del mad, der skal laves på en hel dag, og der kan det så bare godt ende med, at man tit lige tager et eller andet fra fryseren, eller det meget sådan bliver det samme, og det har bare været en lille bit smule træt af. Men ja, jeg er også heldig, at jeg har fået lov til at teste det her af, og jeg er så op at køre over det. Nu har de sidste dage spist det til aftensmad, og jeg er kæmpe fan. Det smager sindssygt, sindssygt godt, og er så nemt og enkelt at forstå. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig et nice koncept. Jeg har valgt i den her uge at bestille tre forskellige retter, og det gør man altså inde på deres hjemmeside eller inde på deres app. Jeg synes, deres app er mega, mega cool. Og der er altså 18 forskellige retter hver uge, hvilket jeg synes er sindssygt nice. Det er måske lidt det, mit issue har været med sådan nogle måltidskasser førhen, at udvalget har ikke været særlig stort, og så har det været sådan lidt for speciel mad til mig. Jeg kan lige så godt indrømme, at jeg er sindssygt kræsen. Jeg har virkelig, virkelig svært ved sådan at udvide min horisont i forhold til at prøve ny mad, og også derfor, jeg måske ikke har turet til så mange måltidskasser af. Men HelloFresh, de har altså både for vegetarer og børnevenlige retter og alle sådan nogle ting. Og jeg er altså gået med de børnevenlige, fordi det synes jeg bare passede perfekt til mig og min kredsenhed. I dag til frokost, der vil jeg lave deres hurtige carbonara. Jeg har alle opskrifterne her på det, jeg har bestilt, som er sindssygt nice. Og oppe her i hjørnet, der er det altså markeret med en farve, og det er så farven, som er på den pose. Så den vil jeg lige hurtigt finde. Whoops, jeg fandt den orange her. Den passer jo til opskriften med carbonara. Og så herude i siden, der er der altså alt det, som man skal bruge det til, som ligger nede i posen. Og bag på her, der er opskriften, og det er altså bare step by step, det er sindssygt, sindssygt nemt, og det er altså ikke til at misforstå, og jeg glæder mig så meget til at prøve den her. Den er med bacon og svampe, og den lyder bare mega, mega lækker, så det bliver vildt spændende. Jeg skal altså have lavet det her carbonara, og det tænker jeg lige, at I kan se en lille bitte smule med på, og så skal jeg selvfølgelig smage bagefter. Det er første gang, jeg skal lave carbonara, jeg har spist noget forskelligt, noget kylling og noget steak og sådan noget fra dem, men jeg glæder mig helt vildt til at prøve den her. Jeg er kæmpe fan af carbonara normalt, så jeg har høje forventninger. Og så har jeg altså også en rabatkode til jer. Det er virkelig noget, jeg har glædet mig til. Jeg håber sindssygt meget, at nogle af jer kan få glæde af det. Både jer, som bor ude, eller måske nævne det for jeres forældre, hvis det er, at I synes, der trænger til noget lidt ny mad i huset, eller du bare kan fornemme, at dine forældre er en lille bitte smule stresset omkring madlavning og indkøb og sådan nogle ting. Så får man jo leveret det her hjem til døren, så det er virkelig, virkelig nemt. Koden den giver 30% på den første og anden måltidskasse, som er sindssygt nice, og så giver den 10% på den tredje og fjerde. Så det er altså en hel masse penge, man kan spare. Og jeg har linket til det ned i beskrivelsen. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med at få lavet noget mad. Nu har jeg lige fået linet alle ingredienserne op, som lå nede i posen. Og noget af det, som jeg altså også synes er sindssygt nice ved det her HelloFresh, det er, at det hele det kommer. Nu har jeg bestilt mad til to personer, og så kommer det hele altså i doser, der passer til to personer, så man undgår altså også, at man smider en masse mad ud, som jeg synes er virkelig, virkelig nice. Det har jeg virkelig fået øjnene rigtig meget op for, efter jeg har prøvet af, hvor meget mad, der egentlig bliver spist nu og ikke går til spil. Så har jeg fået lavet min lækre, lækre frokost færdig, og jeg er hammersulten nu. Og prøv lige at se, hvor luksus det her det ser ud. Så lækkert. Jeg glæder mig helt vildt til at smage det. Det er altid sjovt, når man prøver de her nye retter. De er så bare sindssygt gode til Hello, eller på HelloFresh til at komme med nye retter hele tiden. Og så selvfølgelig også er der genganger af de retter, man rigtig godt kan lide. Det har jeg i hvert fald været heldig med. Så ja, og der er en lille salat hertil og lækker, lækker pasta. Så nu skal jeg altså bare spise. Det er blevet sindssygt mørkt udenfor lige pludselig. Jeg aner ikke lige, hvordan det kunne gå så hurtigt an.
Hold da op, et dårligt lys. Men nu vil jeg så smage på det. Det er med svampe og bacon, og jeg elsker sådan noget her. Mm. Og så er der persille på. Jeg, altså, de carbonater, jeg normalt har lavet, der har jeg ikke brugt persille. For jeg har aldrig tænkt over, at der skulle persille til en carbonater, men wow, det smager godt. Hold da ferie. Det er nok den bedste carbonater, jeg nogensinde har fået. Ej, det er for sygt det her. Husk at bruge min rabatkode, og så grib chancen, når den her carbonater er der, fordi hold nu fest, den er god. Nu er jeg så tyk om munden at spise færdig. Jeg tænker, jeg skal op og have en portion mere. Mm, det er lækkert. Nu har jeg fået spist min mega lækre frokost. Det var så lækkert, og jeg er mega mæt. Jeg tror, jeg kommer til at spise lidt for meget, men det smagte altså bare virkelig, virkelig godt. Og nu har jeg fået ryddet mit køkken sådan nogenlunde op. Jeg har stadig lige lidt stund i opvasken, men det tager jeg senere. Nu skal jeg i hvert fald hjem og lige ønske min mormor tillykke med fødselsdagen, og så skal jeg ud og spise i aften. Men jeg tænker bare, at jeg lader min kamera ligge og oplade herhjemme, da det ikke er sådan, der sker ikke rigtig sådan synderligt meget. Så det er bare lidt familiehygge, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil vende tilbage i aften, når jeg er kommet hjem igen. Jeg ser totalt lille pige ud, men jeg er kommet hjem nu. Klokken den er mega mange, jeg har lige været i bad, og skal egentlig bare sove nu, men jeg vil lige skynde mig at lave en afslutning og sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I synes, det var en lidt hyggelig video. Og så husk at tjekke HelloFresh ud, der er linket ned i beskrivelsen. Og ellers må I bare have en fantastisk start på det nye år, selvom det er været lidt tid siden nu. Og så håber jeg, vi ses i min næste video igen. Hej hej!